Hej sammen. Velkommen til Barcelona. Mobiltiden er hernede ved Mobile World Congress, hvor jeg har fået fat i denne her. Der er tale om verdens letteste, tyndeste og samtidig vandtætte 10-tommer tablet. Det er Sony Xperia Z4 tablet, og det er sådan set afløser til Z2 tablet, som kom sidste år, og ikke Z3 tablet, som kommer her i efteråret. Fordi det er den lidt større format. Vi er oppe i 10-tommer skærm, men opløsningen den er så sprukket op fra Full HD til Quad HD. Det betyder, at skærmen er ualmindeligt skarp, men samtidig også meget lysstærk. Sony påstår selv, at det her det er den mest lysstærke skærm i kategorien. Og umiddelbart, når vi ser på den, så ser det ud til at være ganske rigtigt. Samtidig så synes jeg, at der er ganske glimrende farver. Det hele reagerer ganske hurtigt. Der er tale om en Snapdragon 810-processor, altså en af de hurtigste processorer, der er på markedet pt. I dag. Det betyder altså også, at i og med, at Sony har lukket godt op for specifikationsposen på den her model, så er prisen også derefter. Vi er op på 4.200 kr. For Wi-Fi-udgaven og 5.000 kr. For 32 GB 4G LTE-udgaven. Det var så et hurtigt kig på Sony Xperia Z4 tablet. Tak for i dag.